Og som du kan se, ved at kontrol-klikke på en maske her, så vælger den automatisk den markering af masken. Alt jeg behøver at gøre er at gå op i mit Hue Saturation lag, stå i det, gå ned i min Alpha Mask knap hernede, venstreklik på den, Add Layer Mask, og læg mærke til, at der er nu kopieret den her maske herop. Og hvis jeg lige går ned og hider de andre lag hernede, og tager min standard mobil frem, det allerførste lag vi havde, der slet ikke har nogen maske, så læg mærke til, hvad jeg kan gøre, når jeg står i mit Hue Saturation lag. Jeg påvirker nu farverne inde for den maske heroppe. Og klarer nogle rigtig interessante effekter. Og hvis jeg ikke kan lide, at jeg også påvirker det her hernede, så alt jeg behøver at gøre, venstreklik på min maske. Jeg kan lige gøre min hardness lidt mindre, og min pensel lidt mindre også. Og gå ind og sidde og tegne ovenpå de her områder med en sort farve. Og nu har vi sådan set lavet en farveændring på det glas der ved hjælp af alfamasker.